Halløj, mit navn det er Anders Møller, og jeg vil lige lave et hurtigt korttræk af 2 minutters varighed, godt og vel. Men som sagt, så vi bruger et spil kort her. Og hvis jeg havde haft 4 tilskuere, ville jeg få 4 kort taget, men det har jeg ikke, så jeg tror vi bruger i stedet for 4 kort, eller i stedet for 4 tilfældige, bruger vi de 4 S'er lige der. De 4 S'er må I gerne huske på. Jeg tror vi tager de 4 S'er her og lægger dem ind 4 forskellige steder i spillet. Og i øvrigt så skal det lige siges, at det burde være et almindeligt spilkort. Jeg ved ikke om kameraet kan se det, men det er et helt almindeligt spilkort. Kan jeg i hvert fald forsikre om. De bliver blandet i spillet her. Og vi giver lige kort et par små blandinger. Vi giver det en riffelblanding. Vi giver det den gode gamle bedstemor blanding sådan her. Jeg ved ikke om I kender den. Vi giver det københavnerblandingen. Sådan her. Man er vel lyde. Og så giver vi det også den simple blanding sådan her. Bum, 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 og bum. Sådan der. Lad være at lave det derhjemme for guds skyld, for man får ondt i fingrene sådan her, så lad være med det. Så jeg vil prøve at finde de 4 S'er nu. Og de ligger selvfølgelig 4 forskellige steder i spillet, så jeg skal først lokalisere dem. Og lokaliseringsprocessen ser sådan her ud. Okay? Ja. Bum. Sådan der. Jeg har gjort det et par gange, så jeg så, at der lå et S, 13 kort ned i spillet, der lå et 22 kort ned i spillet, der lå et, nu skal jeg lige se, ja, 33 og et 47 kort ned i spillet, så 4 forskellige steder, og jeg vil prøve at finde dem nu. Og jeg tror det første S, lad os se her, nu blandede jeg kortet, så nu skal jeg selvfølgelig huske på, hvor de ligger, men det første burde være, ja okay, det er allerede fucket op. Det var sådan 4. Det man kan gøre i sådan nogle tilfælde, det er, at man kan tage 4'eren her. Man kan tage 4'eren, gøre sådan her, sige en sjov lyd, og så skifter det faktisk til et S. Der var den. Det var den første. Lad os kigge her på den næste. Fordi jeg tror, vi skal ikke bruge en træer selvfølgelig, men vi gør sådan her, passerer hånden henover, og så burde vi faktisk få den næste S'en der. Ups. Så det vil sige, det var to S. Den tredje S burde komme, lad os kigge her. Den tredje S burde komme omtrent, lad os kigge her, det var S nummer 3. Så det vil sige, det var 3 S'er. Den sidste S finder vi på en svær måde. Okay? På en svær måde. Jeg skal bruge et kort, der ikke er et S. Okay? Et kort, der ikke er et S. En 5'er. Okay? En 5'er kan jeg godt bruge. Det vi gør, det er, at vi tager 5'eren her, og så burde vi kunne skyde 5'eren ind. Ja, jeg tror, vi skal bruge lige to forsøg. Det er så svært, så vi skal lige bruge 2 forsøg. Bum. Eller 3. 3 er lykkens gang. 4 er lykkens gang. Så siger jeg, bum. Jeg tror næsten, den var det her. Okay. Jeg skal ud af 62 kort. Burde vi have det sidste S. Det var alt, hvad jeg havde at vise. Hej igen.